OA Opbyg har specialiseret sig i at udvikle og opbygge specielle løsninger til lastvogne, lige fra kraner, aksler til mere avancerede løsninger. På- og afmontering af modulakslen er nemt og tager under 5 minutter. Vi tegner og planlægger alle løsninger helt fra bunden, så det bliver tilpasset den enkelte kundes behov. Med vores eget metalværksted og lager kan vi betjene vores kunder fleksibelt. Det giver os mulighed for at bygge og ombygge konstruktioner præcist og målrettet. På kundens vogne monteres et beslag, som passer til den konstruktion, kunden har bestilt. Disse beslag kan monteres på hele vognparken, hvis man ønsker det. Selve samlingen af modulakslen sker igennem 4 faser for at opnå den bedste kvalitet. Når rammen er opsvejset og sandblæst, monteres akslen, hvorefter den grundmales. Modulakslen færdigmonteres på rammen og males inden slutmontering af lygter, skærme samt test af funktioner. Inden afleveringen til kunden samler og kvalitetstjekker vi både lastbilens konsoller og selve modulakslen sammen med kunden. Derved sikrer vi os, at kunden får tilstrækkelig kendskab til selve monteringen. Det er nemt og tager under 5 minutter. Som du lige har set, laver vi fleksible løsninger til lastbiler. Vi påtager os også gerne din udfordring. Du er velkommen til at kontakte os til en uformel snak.